fucking Hej YouTube, og hvordan går det, folkens? Hej, spænd med svag! Det er du bare dårlig til. Kom nu. Jeg ved ikke, om jeg lige har set den næste video. Men nej. Eller hvis I har set den forrige video, så er det PvP episode 2. Som I kan se, der er 19. Okay, der er mere end 19. Nå, det var noget bug. Hvis vi skal skrive en list, så kan I se, hvor mange hvad for nogen der er i hvad for noget. W, Lucky, Titan. Ej, det er bare sindssygt, ikke? Jeg er Titan. Ja, jeg er på mit plot. Det her til mit plot. Okay, det gider vi ikke. Jumping Johnny. Hey, Jumping Johnny. Vi fucking Jumping Johnny. Au. Har du punch på? Nej, jeg har ikke engang bue. Hvis du laver dig en bue, skal jeg nok give dig en pil. De andre! Mamma! Hey, i WAP Ultra, Mhm. kan du så ikke tage swingpot? Jo, jeg har. Ej, giv lige lidt, mand. Jeg har ikke nogen. Jeg kan give dig. Oh shit, den er nok bag. Vi skal og se, som altid er Lukas dårlig til PvP. Og der laver han noobskud. Noobskud. Oh yeah, baby! Jeg fucking har flame på mig. Jeg skal altså til at have. Hvad for et økse bruger du? Hvad for et økse bruger du? Stop! Hvad for et sharpness? Hvad er din? Hvad? Hvad er din? 3 sharpness 23, og 3 25 og Ej, fire aspect 3. det er ikke fair. Og fire aspect 3. Ej, hvad er min? Aspect 3. Hvad? Min er aspect 3. Jamen hvad har din? Sharpness V. Shit, der er det kun killer. Kom med. Sharpness V. Ja. Jeg skal have lavet dig en bedre økse. Skal jeg ikke prøve at slå mig med en pen, så slår jeg bare med et ultrasvær, man gør jeg. That hack, bitch. Wow. Og jeg slår på dig. Wow, han skader. Han har den der knop, den der pin har ikke knockback jo. Jo, det kan man godt. Jeg har også sådan en pin. Du kan bare lave den. Jeg kan lave noget, der er tilbage 10. Jeg tror faktisk, jeg har noget. Gå så! Ej, jeg hader den der stave. Jeg har lige skrevet R og så PvP'er, for jeg står PvP'er til min Mary, der spørger mig. Jeg PvP'er uden hjelm. Og du Ej, du ser uden sko, mener du? Nå, PvP'er uden sko. Hvorfor har hun til knockback på sin... Fuck, hun skader i vinduet. Hallo, det her, det er ikke en pige! Eller er det? Ret mig rør. Ikke team. Du skrid, jeg har ham. Ja, han er master. Han er master. Vi kan... Jeg tror, han er master gear, heller for gear. Jeg tror faktisk, han er lord. Kan du huske han? Nej, han snød. Det kan han sgu da ikke holde til. Han snyder. Kan du godt det der med folk snyder, at de siger, at de er lord? Ja, okay. Hvis bare ikke, at vi the brothers. Ej, okay. Vi breaker jo hans arme totalt. Nu er det til sværm. Okay, du slår ikke, jeg slår svær. Nå ja, fordi du skader mere på svær. Hvad har du på dit svær? Det er et ultra svær. Seriøst, jeg kan få et svær, der er bedre end ultra. Gratis. Hvert sekund. Fuck yeah, man. Jeg har ham. Med pro. Holy shit, en lord chestplate. Må jeg se? Den var lige været godt. Fuck that, den er sgu da dårlig. Det
de der, hvad den der stik havde? Hvad? Den havde projection 20, efficiency, kexit for efficiency 20, søde touch shit. Jeg dør! Vi har stadig 5 minutter tilbage. Jeg har timer. Hvad er det her? Prøv lige at se et lortsvær. Et lortesvær. What the fuck, et lortesvær. Jeg synes ikke, det lugter særlig godt. Nå, til Kid Ultra. Du ved godt, det regner. Ved du, hvor jeg er? Jo, det er. Det regner i Sverige. Hvor er det, du over i Sverige? Ja, jeg sidder i Sverige. Okay, prøv lige at stoppe med at slå mig. Jeg vil lave string 2 pots. Nej, hallo, vent. Oh my god. Skal jeg ikke have lavet string pots? Jo. En ultra pickaxe for 5 bil. Hallo, David. Hvad? Kan du godt tage Kid Ultra Plus? Yeah. Kan du det? Ja. Må jeg godt få Ultra Plus pickaxen? Please. Og så kommer vi i Kid Lord. Eller Wap Lord. Au, min ører. Det er også derfor, man har en god Ultra Guy. Nej, kom i Wap Titan. 6 billioner for en ultra pickaxe. Ja, jeg kan bare få en gratis, okay. Nå, bare kom til Wap Titan. Jeg er ikke færdig. Jeg er i gang med at lave string. Jeg skal lige have købt ingredienserne til at lave string 2, ikke? Hvor er det? Shit, jeg skal lige tisse 2 sekunder. Oh my god, bare for en diamond pickaxe. Oh my god. Holy shit, han blev 12 bil. En der vil have en... How so you get pickaxe i morgen. Too mad, too bad. Oh my god, oh my god, oh my god. Yeah. It's so very nice, very nice. Got that shit new. Would away be so well. Julestemning? Hvad? Hvad sagde du? Sagde lige julestemning. Julestemning! Vi har 1 minut. Til hvad? Nu er vi 59. Ja, så skynd. Okay, du giver mig bare den der pickaxe bagefter. Mm. Kan du ikke bare sige det? Jo. Okay. Jeg skal også få fikset armor. Bare kom op. Og kom i vores shop. Vi skal forvente det her. Så jeg kan skyde mig selv. Fuck, det virker ikke. Kom, vi slutter op i luften sådan her. Vi har 19 sekunder. Hej, bye folkens! Woohoo! Og bare like og subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Please. Hej.